Hej, tvilling! Så blev det september måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, vil jeg lige starte med at sige, at det her er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, vil det kræve en privat læsning. Så klik i besked nede i hjørnet, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så gælder den her video for tvilling. Sol, måne og ascendant. Lad os se at komme i gang, for der sker jo rigtig meget for tvillingen her i september måned. Det første kort, du har fået, det er verdenskortet. Verdenskortet kommer ofte i forbindelse med rejse, i forbindelse med nye projekter og en afslutning af en cyklus. Så ved, at den periode, du lige har været igennem, den er ved at nå sin ende. Så noget nyt, det kan begynde noget nyt og positivt. Vi har kvinden her i midten, som er helt nøgen og kun lige dækket til af et lilla klæde. Og nøgenskab for mig handler om det her med at blive født på ny. Og fordi du også har månekortet, og hun er altså også nøgen, så er der altså en genfødsel i gang, altså en forandringsproces med dig i forbindelse med den her afslutning af den her cyklus, som du går igennem. Du har en særlig stærk intuition her i september måned, selvom at vi har en måneformørkelse på kortet her, så er du altså i forbindelse med dit højere jeg eller dit højere selv, så lyt efter, hvad din mavefornemmelse fortæller dig, og stol på det, der kommer til. Nå, lidt tekniske problemer. Men det vigtigste er, at du lytter til din intuition og mærker efter, hvad er det egentlig, du føler. Fordi vi har kvinden, som er i midten af havet her. Og der er altså en del bølger eller uro på vandet. Så der er altså store følelser her i september måned. Du er ved at finde lyset inde i dig. Finde det, dit indre lys. Og den måde, at du connecter bedst til dig selv og dit indre lys, det er simpelthen ved at lytte til din intuition. Men du gennemgår altså den her forandringsproces, den her cyklus, som du er i på nuværende tidspunkt. Vi har jo et kvindens røde hår, og når vi har den her røde, intense farve, så handler det om passion, det handler om god sex, og det handler om at være lidenskabelig. Så hvad er det, der får sat ild i dine lys? Jeg ved ikke, om du kan se det. Der er et lys på hver side her. Jeg tror ikke, du kan se det på grund af lyset. Det beklager jeg rigtig meget. Men hvad er det, der tænder dit lys? Hvad er det, der gør, at du er on fire, og der ligesom får din produktivitet til at stige? Det næste kort, du har fået, det er fire mønter, og det første, jeg tænkte på, da jeg så det her kort, det var, at det ligner næsten, at den her mand, han er en julegave. Så jeg har lyst til at sige, at der kommer noget uventet til dig i en positiv forstand, fordi han er pakket ind som en gave. Han er målsat, og vi har ligesom labyrinten om bag ved ham. Så jeg har lyst til at sige, at selvom at du har været i en periode, hvor det har været svært at finde hoved og hale i din tilværelse, så er du altså på vej ud af labyrinten. Altså endelig har du fundet løsningen på problemerne. Du har fundet svaret. Det der ligesom gør, at du kan komme videre. Du har fundet nøglen, om du vil. Det korte af det lange, det er i hvert fald, at nu er du kommet ud på den anden side. Og nu kommer der altså en gevinst til dig. Han har tabt hans... det ligner, at der er
af ild i hans grønne klæde her, men det er der altså ikke. Han har bare tabt hans stav, som ligger hernede og brænder. Så der er altså noget, du brænder for. Der er noget, du er særligt lidenskabelig omkring. Og det er altså med til i forhold til den her gave, som kommer til dig, at få blusset op i den her passion. Hvad hedder det? At det er ligesom om, at du genfinder lysten i livet. Du genfinder lysten til et projekt, som du ikke har kunne se dig ud af. Måske du er i gang med at skrive din bachelor. Måske du er i gang med et større projekt på arbejdet, og det hænger da langt ud af halsen, for du har ligesom ikke kunne finde ud af, hvordan du skulle lave den her afslutning. Måske er du i gang med at skrive en bog, men det korte af det lange, det er, at lige pludselig, så forsvinder skyerne, og så ser du altså klart, hvad afslutningen skal være. Og fire mønter kommer som sagt med rigdom. Vi har altså også, hvis du kigger på hans kappe, der er stjerner, og stjerner er symbol på universet, der giver os et lille i den rigtige retning. Og så har vi månen, og månen er altså et tegn på vores intuition. Så din intuition er virkelig stærk her i september måned, så husk at lytte til den. Husk at lytte til din lille stemme. Om det er en rislen ned af ryggen, eller et sus igennem maven, eller hvordan, om det, nogle gange føles det som en hovedpine, der starter, whatever, lyt til det, der kommer til dig, det du mærker inde i din krop, fordi din krop fortæller dig, om det er et go, eller om det er et no-go. Det næste kort, du har fået, det er mønternes konge. Og mønternes konge, han sidder i en blomstermark, og blomster, det er det, jeg hele tiden siger, handler om personlig udvikling. Så du gennemgår en kæmpe personlig udvikling i løbet af september måned. Og så har vi alle frugterne. Der er noget vandmelon, og der er nogle druer. Men vi har alle frugterne nede i hjørnet. Og frugter handler om at være befrugtsom. Så står du i den situation, at du og din partner ønsker at få et barn, så er det altså i september måned, at der er held i sprøjten, så at sige. Han sidder på sit stenstol og er grounded, så der er altså, du kan godt være lidt hård i filten, du kan godt være lidt hård udadtil, så vær opmærksom på, hvordan andre folk kan opfange dig her i september måned, fordi der er altså en vis rustning over dig. Hvad hedder det? Han sidder der og er meget selvsikker, og han ved, hvad det er, han vil her i livet. Så du ting, der har været svært for dig, altså ting, der har været, det kan være svært, have været svært at træffe nogle beslutninger. Det kan være svært at se tingene for, hvad de er, begynder ligesom at gå op for dig her i september måned. Det bliver i hvert fald klarere for dig, når vi har mønternes konge. Så er der altså også noget med en gevinst rent økonomisk. Så måske er de fire mønter i virkeligheden en økonomisk gevinst, der er på vej til dig. Men der er i hvert fald noget stigning rent økonomisk. Så om du vinder på et skrabelod, eller om du får en lille ekstra bonus på arbejdet, eller om du har en tante eller en onkel, som simpelthen lige synes, at du skal have en håndører ekstra i september måned, det kan også være det. Og det er et lille beløb, det er altså ikke mange penge, der er tale om her. Det næste kort, du har fået, det er stavenes ridder.
Og du kan næsten se, det er prinsen på den hvide hest. Så er du single derude, uanset om du er mand eller kvinde til mænd eller damer, så vil der komme kærlighed til dig med al sandsynlighed, for her har vi altså prinsen på den hvide hest. Udover det, så kommer den pænt galopperende, så tingene går altså stærkt her i september måned. Så husk lige at have ekstra fodfæste og holde ordentligt fast på stigbøjlerne, skulle jeg til at sige, jeg aner ikke, men remmen omkring hesten, så du ikke falder af, for det går altså stærkt. Der sker mange ting, men det er positiv udvikling, der er mange nye tiltag i september måned. Vi har den lyse himmel i baggrunden og de lyse skyer, så overordnet har du altså positive tanker med dig. Knægten, eller ridderen her, han er målfast. Han har i øvrigt også den her røde kappe på, så i det hele taget kan man sige, at september måned, der er du målsat, du er passioneret, og du ved, hvor du skal sætte al din sejl ind. Der vil altså være lidt stillestand. Der vil være lidt stillestand i forhold til, hvad hedder det, den her nye udvikling, som du gennemgår. Rent tankemæssigt, men det er altså en måned, hvor der er fuld fart på. Men du skal altså lytte til din intuition, og det siger jeg altså også, fordi det er et af dine hjælpekort, intuition. Så vær særlig opmærksom på, hvad din mavefornemmelse siger til dig. Det er sådan set det største budskab her i september måned. Lyt til din mavefornemmelse. Og hvis der er noget, der føles mindre godt, så det er altså rigtig vigtigt, at du ligesom får sat den her streg og sagt no go. Det er det, jeg får aller tydeligst ind. Compassion. Husk at vise noget egenomsorg. Husk at være lidt blid ved dig selv, og lad være med at være så hård ved dig selv. Så plej dig selv, plej dit indre. Positive tanker. Vi kan ikke altid tænke positivt, men hold humøret oppe. Boost dig selv med positive ord. Og husk, hver gang du går forbi spejlet, at sige, hold F, hvor ser du lækker ud. For du er lækker. Og alle har brug for et klap på skulderen. Særligt dig. Tag lederskab. Tag lederskab over dit eget liv og vis, hvem der er tigeren. Vis, hvem der kan brøle allerhøjest, eller hvem der er den mest vise kvinde eller mand. Fordi du ved virkelig, hvordan du skal komme i mål. Du skal bare stole på dig selv i hele den her proces. Det næste kort, du har fået, det er ærkeenglen Raphael, formidler af healing for krop, sind og ånd. Så ved, at ærkeenglen Raphael er med dig og guider dig og vejleder dig i hele den her nye proces, hvor du er i gang med at afslutte den her cyklus, for at du kan starte en helt ny begyndelse. Det sidste kort, jeg har til dig i den her omgang, det er, hvilken krystal, der kan hjælpe dig her i september måned. Og du har fået en ametrin. Balancerer maskuline og feminine energier. Giv din feminine side lov til at inspirere dig kreativt, og lad din maskuline side give dig selvtillid. Ja. Det var simpelthen, hvad jeg havde til tvillingen her i september måned. Jeg håber, at du fandt det interessant. Tag det, du kan bruge. Resten, det kylder du ud til højre. Kig eventuelt din ascendant eller månetegn. Det kan være, at de resonerer bedre på dig her i september måned. Tak, fordi du fulgte med.
August har været overvældende for mig. Jeg har haft 17.500 besøgende på min side. Det havde jeg ikke i min vildeste fantasi troet. Jeg har altså kun haft den her hjemmeside i 10 måneder, så det er meget overvældende. Og det her, det kan kun lade sig gøre, fordi du hjælper og fordi du støtter mig. Så tusind tak for dig, det vil jeg lige huske at sige. Fantastisk september måned, og vi ses i oktober til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!